Vi skal i dag læse fra Zacharias' bog, og det er fra kapitel 6, fra vers 9 til 15. Herrens ord kom til mig. Tag imod gaverne fra Heldaja, Tobia og Jedaja, som har været i lang flygtighed. I dag skal du gå hen til Sefanias søn, Josias' hus, hvor til de er kommet fra Babylon og tage imod sølv og guld. Så skal du lave en krone og sætte den på hovedet af ypperste præsten Josva, Josadaks søn, og sige til ham, Dette siger Herren, ha Dette siger herskars herre, Der kommer en mand, hvis navn er Semak. Han skal spire frem fra sit sted, og han skal bygge Herrens tempel. Ja, han skal bygge Herrens tempel. Han skal opnå højhed og herske på sin trone. En præst skal sidde på sin trone, og der skal råde fred mellem dem. Men kronen skal være i Herrens tempel til minde om Helem, Tobia, Jedaja og hen Sefanias søn. Fra det fjerne skal man komme for at bygge med på Herrens tempel. Så skal I forstå, at herskars herre har sendt mig til jer. Det skal ske, hvis I adlyder Herren, jeres Gud. I dette afsnit her, hvor vi jo møder, hvordan at Josva han bliver kronet. Josva var ypperste præst i Israel. Og normalt var det jo sådan, at der kronede man ikke ypperste præsten. Men Josva skulle krones. Og det var der en god grund til. Og det skal jeg nok vende tilbage til. Men noget andet, som også er, hvad skal man sige, er, Unormalt i denne tekst her, det er jo, at herren går ind og taler til nogle, som egentlig ikke stod på Israelitternes side. De var kommet fra landflygtigheden, men de sluttede ikke op om Seobabel, som jo var den øh, den, værstlige, den den sekulære. Øh, regent i Israel på det her tidspunkt. De sluttede ikke op om ham. Alligevel så møder vi det, at herren beder Seubabel om at gå hen og hente gaver fra disse mænd her. Og det betyder jo, at Gud på en eller anden måde har været inde og stemme deres hjerter anderledes til sebabel de anså egentlig ikke Seobabel som konge, som regent. Alligevel, så stemmer Gud deres hjerter på en sådan måde, så at de afleverer deres sølv og deres skuld til Seobabel. Og ud af disse penge, som de giver, ja, så sker der jo det, at der skal der laves en krone til Josva. Josva var yderste præst, og han bliver samtidig kronet. Og det var på ingen måde normalt i Israel. Der var det kun kongen, som skulle krones. Men Josva, som er yderste præst her, han er ikke bare... Josva ypperste præst. Nej, Josva skulle også pege fremad. Josva skulle være en levende profeti om det, som skulle komme, nemlig Jesus. Og det er der også derfor, at vi i Nytestamente flere steder kan se, hvordan at Jesus omtales som ypperste præst. Og et af disse steder er om i Hebræerbrevet, kapitel 4. Og der får vi ligesom at beskrive, hvad er egentlig ypperste præstens opgave? Hvad er Jesu opgave? Og der kan vi læse sådan fra vers 14 her, at da vi nu har en stor ypperste præst, som er stedet op igennem himlene, Jesus Guds søn, så lad os holde fast ved den bekendelse. For vi har ikke en ypperste præst, der ikke kan have medfølelse med vores skrøbeligheder, men en, der er blevet fristet i alle ting lige som vi, dog uden søn. Lad os altså med frimodighed træde frem for nådens trone, for at vi kan få barmhjertighed og finde noget til hjælp i rette tid. Se, en sådan ypperste præst var var ikke. Det læste vi om, om i Zacharias' bog, kapitel 3. Hvordan at Josva der stod foran herren, men der havde han snavsede klæder på. Han var ikke en ypperste præst, som havde været fristet i alle ting. Jo, det var han nok, men det kunne ikke føjes til ham, det som føjes til Jesus, nemlig dog uden synd. Så Josvar var egentlig blot en forløber, en levende profeti om, hvem der skulle komme og udfri Israels folk, og hvem der skulle komme som verdens frelser. Jesus var den fuldkommende ypperste præst. Det var Josva ikke. Jesus var den ypperste præst, som virkelig kunne fjerne al synd, skyld og forbandelse over mennesket. Josva var et menneske som du og jeg, med fald, med nederlag. Alligevel så var han den, som skulle pege frem mod Jesus. Og så møder vi her i uh, teksten, at der kommer en mand, hvis navn er Semak. Han skal spire frem fra sit sted. Semak. Semak betyder egentlig spier. Og uh, denne spire, den profeterer uh, Esajas jo om, når han i uh, kapitel 53, vel egentlig den største og mest klare profeti, vi har om Jesus, og hvordan Jesus skal være. Der møder vi jo netop dette, at der står om Jesus, at han skød op foran Herren som et spire, som et rådskud af den tørre jord. Så når vi møder her hos Zacharias, som jo er efter Esajas, så er det ingen tvivl om, at når Israels folk havde hørt dette her, der kommer en mand, hvis navn er Semak, så har de tænkt på Esajas kapitel 53. Så har de tænkt på, hvordan er denne Semak, hvordan er denne spiger og det vi jo kan læse deromme i kapitel 53, det er jo, at han er en spire, som skyder frem foran Herren. Hvad er ypperstepræsten? præsten? Jo, ypperstepræsten præsten er den, der står foran Gud og gør det offer, som bringes til Gud, gældende i stedet for folket. Og det vil jo sige, at Guds vrede og Guds straf, ja, den skulle ramme offeret. Den skulle ramme det offer, som blev bragt. Og det var hvad det gamle testamente vidner om. Hvordan er de offret i templet? Og der, der i templet, der ramte Guds vrede offret i stedet for folket. Og det er nøjagtigt det samme, der sker med Jesus. Og læser vi videre der i Sejers kapitel 53, så kan vi jo læse om, hvordan at Gud lod al vores skyld ramme ham. Hvordan Guds vrede ramte Jesus i stedet for dig og mig. Og det var Ypperste Præsten Jesus. Ypperste Præsten Jesus blev ramt i dit og i mit sted. Og så læser vi videre her i Zakarias. Hvordan er denne spire, som der vokser frem? Han skal bygge Herrens tempel. Hvad er det for et tempel? som spiren skulle bygge. Ja, det var ikke først og fremmest en, en, fysisk tempel. Det var ikke først og fremmest mursten eller sten i det hele taget. Det var ikke først og fremmest sædertræ og hvad templet ellers er bygget af i det gamle testamente. Nej, fordi Herrens tempel, det er først og fremmest Hans nærvær. Jesus, spigeren, skal bygge sit eget nærvær hos menneskene. Og det er jo virkelig, hvad Det Nye Testamente vidner om. For Det Nye Testamente taler jo om denne fantastiske virkelighed der er imellem mennesket som tror på Jesus og Jesus selv. For hvordan er det der? Ja, vi læser jo om hvordan at jeg som menneske får lov til at være skjult i Jesus. Men samtidig kan vi også læse om hvordan at Jesus bor i mig som menneske. Så det er simpelthen en en sammenfald imellem Jesus og den, som tror på Ham. Skjult i Jesus, samtidig med at Jesus bor i det menneske, som tror på Ham. I Malakias bog, der siger Herren noget om dette her. Og han siger det sådan om i ikke i Malakias, Matteus selvfølgelig. Matteus evangelie kapitel 4 og vers 17. Øh, der er det jo, at Jesus begyndte at prædike og sagde, omvend jer for himmeriget er kommet nær. Jesus kommer med himmeriget til menneskeslægten, han kommer med det dyre barste, der findes i denne verden. Han kommer med Guds nærvær. Og det gør han ved, at han giver dig og mig lov til at skjule os i Jesus. Og det gør han ved, at han selv kommer og tager bolig i dig og i mig. En fantastisk beskrivelse af hvordan det er at være et Guds barn. Men så er det jo altså, at Josva her, han krones, han får sat en krone på sit hoved. Og det betyder, at Josva skulle ikke blot være ypperste præst, han skulle også være konge. Og det er jo netop, hvad Jesus er. Jesus er ypperste præst. Og det kan vi læse om flere steder, og vi har læst et af stederne. Men Jesus er ikke bare ypperste præst. Jesus er også konge. Og så skal vi lige vende tilbage til Esajas kapitel 53. For der får vi netop denne virkelighed beskrevet i vers 11. For der er det, at der står om Jesus, at efter sin lidelse ser han lys. Han mættes med sin indsigt. Jesus er en lidelsernes mand. Jesus er ofret. Jesus er den, som går ind i stedet for dig og for mig. Men denne lidelse fører noget med sig. Denne lidelse fører en løn med sig. Og hvad er lønnen? Jo, det møder vi her i slutningen af vers 11 i Esajas 53. For der er det, at Herren han siger, min tjener bringer retfærdighed til de mange og han bærer på deres synder. Derfor giver jeg ham del med de store, med de mægtige deler, han bytte, fordi han hengav sit liv til døden og blev regnet blandt lovbrydere. Ja, Jesus blev regnet blandt lovbrydere. Men du skal lægge mærke til, at der står, at han blev regnet. Han var det ikke. Men Gud gjorde ham til det. Og i og med, at Gud gjorde ham til det, så bærer det en løn med sig. Og hvad er det for en løn? Jo det er dig og mig. Det er det, at Jesus skal være konge i dit og i mit liv. Lidt af det samme møder vi om i Filipperbrevet kapitel 2. Der er denne fantastiske hymne af Jesus. Hvordan at der står om Jesus, at han gav afkald på noget, som han havde hos Gud. Han som havde Guds gikkelse regnede det ikke for et rov at være Gudlig eller at være lige med Gud. Men han gav afkald på det. Og så blev han menneske menneske i dit og i mit sted. Han ydmygede sig selv. Og så er det, at vi kan læse om, hvordan at der kommer et derfor. Her i dette afsnit fra Filipperbrevet kapitel 2, vers 9. Derfor har Gud højt ophøjet ham og skænket ham navnet over alle navne, for at i Jesu navn hver knæ skal bøje sig i himlen og på jorden og under jorden. Og hver tunge bekende, at Jesus Kristus er herre. Jo, Jesus var ypperste præsten, lidelsernes mand. Og han er også konge. På samme måde som Josva var ypperste præst og blev kronet som konge. Sådan er Jesus også ypperste præst, og krones nu som konge, som herre. En herre, for hvem hver knæ skal bøje sig. En herre, hvor hver eneste tunge skal bekende, Jesus Kristus er herre. Og det, der jo er ved det, det er jo, at om jeg vil anerkende Jesus som herre og konge i mit liv eller ej, så kommer der en dag, hvor jeg skal bøje mine knæ, og hvor jeg med min mund skal bekende det, jo, Jesus Kristus er konge, han er herre i mit liv. Og så skal du lægge mærke til i teksten her, at øh, fjenderne, dem hvis hjerter var blevet vendt om til Seobabel og til Josva, de skal være med til at bygge med. De skal være med i opbygningen af det tempel, som Seobabel og Josva var i gang med at bygge. Og det siger noget om, at når Gud stemmer hjerter, om det er fjende hjerte, eller hvad, hvilke hjerte det end er, så kan Gud stemme det hjerte til at ære ham og tilbede ham. De skal nemlig forstå, at Herren er Gud. Og tak og lov for det. Tak og lov for, at Gud ikke lod budskabet om Jesus kun være for jøderne, for israelitterne. Men at han bredte det ud, så at budskabet om Jesus i dag gælder alle mennesker. Kronen skal være i Herrens tempel, og fra det fjerne skal man komme for at bygge med på Herrens tempel. Ja, fra det fjerne. Selv fra det aller nordligste, fra det aller sydligste, fra øst og fra vest, så skal mennesker komme, og så skal de bøje deres knæ, og så skal de bekende med deres mund, at Jesus Kristus er herre. Mennesker ud over hele jorden skal være med til at bygge Herrens tempel, Herrens nærvær skal være med til at bygge Guds rige, så det kommer til alle folkeslag. Amen. Lad os blive sammen. Jesus, vi takker dig for, at du er både ypperste præst og konge. Du er den, som har fjernet alt vores synd og vores skyld. Men du er også den, som ønsker at være herre i vores liv. Så vi adlyder dig og følger dig. Og Jesus, det at adlyde dig og følge dig, det er det bedste liv på jorden. Amen.